15, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, start, 2, 1, booster ignition, and liftoff of the Space Shuttle Discovery, returning to the space station, paving the way for future missions beyond. Jamen det begynder i slutningen af 30'erne eller begyndelsen af 40'erne. Der skulle vi være klar til det. Hvis ellers kongressen bevilger de penge, der skal til, så bliver det på det tidspunkt, sidst i 30'erne. Så det er bare et spørgsmål om penge, og ikke teknologi, eller hvad? Det er... Teknologien, der er en del teknologi, der skal udvikles, men det er i gang. Okay. Og det, noget af det er det, som jeg er med til, det her med at lave vildt. Ja, bare et spørgsmål om tid, det er vildt. Tid og penge. Ja. Og pengene kan kun forsinke det. Ja. Det kan ikke forhindre det, fordi hvis ikke den ene skaffer pengene, så er der nogle andre, der gør. Hvis ikke USA gør, så er der nogle private firmaer, der også gør Kina eller Indien eller Brasilien. Det er godt at vide, hvem der er fremme i skolen på det tidspunkt. Ja. Så det skal nok ske. Jeg er helt sikker på, at det sker. Men det kan godt være, at det først bliver i 40'erne, så hvis det er Brasilien, der skal gøre det. Det er vildt. Altså derude, så skal man skærme sig en lille smule. Og frem for alt, når man bor der, så kan det ikke hjælpe noget, man bor i telt. Det er simpelthen ikke strålingsbeskyttende nok. Så man skal lave noget, når man sover for eksempel, så bliver det i en hule under jorden. Okay. Og nogle steder er der sådan nogle vulkanske kanaler, simpelthen nogle rør, der ligger under jorden, og dem kan man bruge til at bo i. Bare det, at man er ved siden af en vold, hvis man ligger nede i sådan noget, det behøver ikke bare være dækket helt oventil. Det betyder, at man bliver skærmet temmelig meget fra stråling fra mange retninger, og så har man reduceret det meget allerede. Ja. Så det er et problem, men det er til at løse. Okay. Fedt. Så jeg er optimist. Ja. Det skal nok virke.